İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Tilhører. Tilhører.
Tilhører. Tilhører. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhører. Tilhører. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. Bedre. Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Kedelig. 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 Mellem. Mellem. Bid. Bid. Mod.
mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med berolig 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 kapital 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 kaptajn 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 hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med berolig berolig kapital kapital kaptajn kaptajn
Omsorg. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. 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 Omsorg. Omsorg. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Klasse. Klasse. Dygtig. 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 Klatre. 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 Kyst. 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 Indsamle. Indsamle. Indsamle.
Indsamle. Kollegium. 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 Kamp. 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 Komfortabel. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Kinesisk. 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 Chokolade. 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 Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Forsigtig. Forsigtig.
Forsigtig. Forsigtig. Juli. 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 Pule. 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 Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Forsigtig. Forsigtig. Juli. Juli. Pule. Pule. Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Pa. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt. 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 Cirkus. Cirkus. Klart. Klart. Skab.
Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Par. Par. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Forskellige. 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 Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Doppelt. Doppelt.
Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. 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 Gå ind. Gå ind. Gå ind. Gå ind. Indgang. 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 Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. Ophisse. Ophisse.
Ophisse. Forventer. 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 Kunne. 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 Kravle. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Svimmel. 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 Ønske. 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 Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. Forklare.
Forklare. Forklare. Udtrykke. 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 Fiasko. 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 8. 8. Forskel. Forskel. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere.
favorisere, befrygt, befrygt, feber, feber, mark, mark, fylde, fylde, finde, finde, først, først, rette op, rette op, etage, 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 følge efter, følge efter, følge efter, følge efter, udenlandsk, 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 glemme, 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 tilgive, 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 fjerde, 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 gevinst, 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 generel, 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 få, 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 gave, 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 etage, etage, følge efter, følge efter, udenlandsk, udenlandsk, glemme, glemme, tilgive, tilgive, fjerde, fjerde, gevinst, gevinst, generel, generel, få, få, gave, gave,
Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. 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 Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. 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 Höst. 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 Favorit. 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 Fransk. Fransk. Fransk.
Fransk. Venlig. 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 Frustrere. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrere. Frustrere. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. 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 Himmel. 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 Tung. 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 Skjule. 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 Historie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten.
Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Historie. Historie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører.
Indføre. Ø. Ø. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Kieling. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Sprog. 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 Basketøj. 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 Dogen. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Kieling. Kieling. Wer Gott. Wer Gott. Sø. Sø. Sprog. Sprog. Basketøj. Basketøj. Dogen. Dogen. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt.
låse, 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 hovedpine, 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 hovedpine. Helikopter, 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 helikopter. Knus, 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 knus. Ignorer, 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 ignorer. In, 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 in. Interessant, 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 interessant. Japansk, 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 japansk. Læge, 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 læge. Liv, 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 liv. Låse, låse. Hovedpine, hovedpine. Helikopter, helikopter. Knus, knus. Ignorer, ignorer. In, in. Interessant, interessant. Japansk, japansk. Læge, læge. Liv, liv. Ensom, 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 ensom. Masse, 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 masse. Heldig, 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 heldig. Maskine, maskine, maskine,
Maskine. Gæl. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. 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 Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyd. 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 Medicin. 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 Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. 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 Øjeblik. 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 Penge. Penge.
Penge. Penge. Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Betyd. Betyd. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. Sind. Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ingen. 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 Film. Film. Skal. Skal. Søm.
Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlydt. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Moderne. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Højlydt. Højlydt. Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne. Mest. Mest. Støjne. Støjne. Ikke noget. Ikke noget.
Blæksprutte. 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 Tit. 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 Kun. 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 Ein. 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 Smerte. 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 Palæs. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. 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 Fred. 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 Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Ein. Ein. Smerte. Smerte. Palæs. Palæs. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. Stykke. Stykke.
stykke, plade, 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 digt, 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 populær, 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 kartoffel, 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 øve sig, øve sig, øve sig, øve sig, foretrække, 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 perfekt, perfekt, pluk, pluk, billede, billede, stykke, stykke, plade, plade, digt, digt, populær, populær, kartoffel, kartoffel, øve sig, øve sig, foretrække, foretrække, præmie, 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 offentlig, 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 trække, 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 elev, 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 skubbe, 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 hurtig, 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 temmelig, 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 hæve, hæve,
Hæve. Hæve. Læs. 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 Ægte. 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 Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Hurtig. Hurtig. Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Jordnød. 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 Skræl. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation.
Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rose. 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 Uhøflig. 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 Siv. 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 Sejle. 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 Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle.
saltet, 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 gemme, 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 gemme. Tidsplan, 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 tidsplan. Videnskab, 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 videnskab. Krasse, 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 krasse. Sekund, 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 sekund. Synes, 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 synes. Døm, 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 døm. Tjene, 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 tjene. Flere, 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 flere. Saltet, saltet, gemme, gemme, tidsplan, tidsplan, videnskab, videnskab. Krasse, krasse, sekund, sekund, synes, synes, døm, døm. Tjene, tjene, flere, flere, form, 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 form. Del, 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 del. Hylde, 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 hylde. Skine, skine, skine,
skinne, kort, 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 råbe, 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 råbe. At vise, at vise, at vise, at vise. Genert, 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 genert. Skilt, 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 skilt. Stille, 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 stille. Form, form, del, del, hylde, hylde, skinne, skinne. Kort, kort, råbe, råbe, at vise, at vise, genert, genert. Skilt, skilt, stille, stille, siden, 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 siden. Sæde, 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 sæde. Sjette, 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 sjette. Størrelse, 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 størrelse. Spring, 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 spring. Søn, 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 søn. Glat, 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 glat. NYSE, NYSE,
NYSE. NYSE. Så. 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 Jord. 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 Siden. Siden. Sæde. Sæde. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søn. Søn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. Jord. Jord. Brug. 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 Sæk. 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 Salg. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Ulv. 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 Bro. Bro. Sæk. Sæk. Salg.
Sal. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Ulv. Ulv. Tale. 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 Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. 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 Eon. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strække. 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 Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Eon. Eon. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække.
dum, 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 sådan, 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 sådan. Solrig, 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 lever, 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 lever. Sød, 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 svinge, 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 svinge. Bor, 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 tage, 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 tage. Smag, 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 smag. Underviser, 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 underviser. Dum, dum, sådan, sådan, solrig, solrig, lever, lever. Sød, sød, svinge, svinge, bor, bor, tage, tage. Smag, smag, underviser, underviser, fortæl, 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 fortæl. Forfærdeligt, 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 en, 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 en. Teater, teater, teater,
teater, tyv, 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 tænke, tænke. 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 Dette. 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 Selvom. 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 Igen. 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 Mavepine. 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 Fortæl. Fortæl. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. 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 Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. Fej.
Fej. Fej. Rive. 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 Deres. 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 Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Disse. Disse. Tur. Tur. By.
traditionel, traditionel, rejse, rejse, skat, skat, problemer, problemer, tillid, tillid, to gange, to gange, paraply, paraply, forstå, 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 universitet, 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 ked, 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 nyttig, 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 værdifuld, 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 langt, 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 udsigt, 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 landsby, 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 vente, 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 væk, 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 forstå, forstå, universitet, universitet, ked, ked, nyttig, nyttig, værdifuld, værdifuld, langt, langt, udsigt, udsigt, landsby, landsby, vente, vente, væk, væk, vil have,
Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Vil have. Vil have. Hvis. Hvis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig.